Jeg hedder Merete Nørgaard. Jeg er stemmetræner, skuespiller og instruktør, og så er jeg indehaver af virksomheden Living Voice, som tilbyder stemmetræning til professionelle. Vores personlighed og stemme hænger fuldstændig sammen. Så det er bare med at få skruet op for stemmen, så vores stemmer kan blive lige så levende, som vi er. Jeg vil give hende 10 stemmegafler ud af 10. Jeg hedder Kåre Grønnes, og jeg er Senior Vice President i UC Box Shipping. At være eller ikke at være? Ja, det er lige præcis den vågenhed, jeg taler om. Kursus det har givet mig en god idé om, hvad jeg kan bruge min stemme til i forbindelse med præsentationer. Det er noget med at arbejde med retten til at stå her, mens man er på og blive hørt. At være eller ikke at være? Ja. Hun har noget erfaring, hun har prøvet nogle ting på sin egen krop, og det synes jeg, hun er eminent dygtig til at formidle videre. Altså hun er inspirator, og hun laver et rum for os alle sammen her i dag, som gør os trygge og som gør os modige og får os til at præstere det bedste. Sådan oplever jeg det i dag. Jeg hedder Thomas, og jeg arbejder i Novozymes. Tur stå i sig selv, og ved at stå i sig selv, det må også fremstå meget mere troværdigt, når man skal præsentere i forskellige sammenhæng med større gennemslagskraft.